Danskerne sæt et nyt angreb sammen. Toji ind om til Victor Lind. Mulighed på tværs. 2-0 Danmark. Han er... Han går løb her. Toji Chukwuani. Tager den også fint med. En mulighed mere. Og tæt på scoring. Og helt for her. Strålende forarbejde af Lyngby-manden. Han har tidligere været tæt på et skifte til italiensk fodbold. Kostrup får bolden for ham. Kostrups indlæg rettet af. Der kommer han. Ja, mister han så duellen til Djebali. Og returløb fra Tucci Chukwuani. Nej, der er ikke meget. Han er læst af Chukwuani. Han kommer foran Mads Søndergaard. Frederiksen. Slimane. Mister bolden, Tucci. Op imod 2 meter høje, Mathias Christensen. Den vandt Ivanchevic i første omgang i Lyngby. På den næste bold. Går med her, hollænderen. Forsøger at sende den afsted. Ruller under foden på Tucci i første omgang. Tucci, som er jo altså er... Emil Nielsen får noget løb på. Nielsen!